Jeg har siden jeg var sådan 11-11 år gammel og røget cigaretter, og som 13 år begyndte jeg at drikke øl og alle sådan ting. Der har ikke været særlig meget respekt for min egen krop. Og går på en skole for utilpassede unge, fordi jeg har ADHD, så jeg duede ikke til at sidde i en almindelig skoleklasse. Det er mit primære mål, det er egentlig bare at skille mig ud. Jeg fandt nogle punkervenner dengang, som jeg synes var mere interessante end dem, der lignede alle de andre. Ikke? Jeg kom jo i autonome miljø dengang. Så vi havde jo ret i vores underlige politiske holdninger, og alle andre var jo snot dumme. Jeg var meget sur på samfundet og på politiet og på verden generelt. De alternative miljøer har jo givet mig en følelse af et sammenhold og et fællesskab og et broderskab, som alle jo på en eller anden måde leder efter i teenageårene, hvor man leder efter sin identitet. Jeg begynder at tatovere, fordi at min morfar han købte en tatomaskine på eBay og snuppede her den. Og så begyndte jeg at tatovere på mig selv og på mine venner og sådan noget. Som 27-årig, der får jeg en halsbetændelse af en anden verden, som der bare nægter at gå væk. Jeg bliver sendt til en røntgenscanning af mine lunger, fordi at jeg har givet mig selv akut nyresvigt. Der kan de se, at jeg har arvæv på nærmest over det hele på mine lunger. Så han siger, at hvis ikke du stopper med at ryge nu, så bliver du ikke særlig gammel. Så jeg beslutter mig for at stoppe med at ryge, og det holder i lige nøjagtigt 3 dage. Så er jeg i gang for fuldt røgen igen. At ikke engang med dødsdom kunne få mig til at stoppe med at ryge cigaretter. Og jeg har prøvet at stoppe med at ryge hundredvis af gange uden held. Det højeste, jeg har stoppet, det har været en måned eller sådan noget, og så har jeg været i gang igen. Ikke? Så kommer jeg tilbage på arbejde i barbershoppen, og har min kristne kunde siddende i stolen. Fortæller ham den her historie her. Og han er selv tidligere stofmisbruger og havde en, der bad for ham. Så han tilbyder bare at bede for mig at fjerne min afhængighed af cigaretter. Inden i mit hoved, der ved jeg godt, der kommer ikke til at ske noget som helst. Altså det er volapyk. Og han beder for mig, og jeg går faktisk ikke engang ud til den næste rygepause efter der. Der er jeg røgfri. Alt inden i mig, det modsiger hinanden, ikke? Fordi at i hele mit liv, der har jeg tænkt, det er rene volapyk, men nu kan jeg godt mærke, at okay, det virkede rent faktisk, at han bad for mig. Kan ikke rigtig finde ud af, er det rigtigt, eller er det placebo? Jeg er et meget stædigt menneske, og har altid haft stærke holdninger om de ting, jeg har ment. Men jeg er stadigvæk ikke dum, synes jeg selv. Så jeg tænkte, okay, jamen altså, i mine øjne, så har jeg nu fået bevis på, at Gud, han eksisterer. Så nu skal jeg til at navigere rundt i, hvad betyder det for hele mit liv. Og det gør jo, at jeg forsøger, fra jeg tænker den tanke, forsøger at leve efter Bibelens principper. Jeg stopper med min kæreste, jeg stopper med at drikke, stopper med at ryge joints for at kunne sove om natten. Efter det, så tænker jeg, jamen jeg er kristen. Det at blive kristen, det har ændret alt i mit liv næsten. For det første, så har det fundet den Oliver, som jeg kan huske, når jeg tænker tilbage på min barndom. Har den fundet frem igen. Selvfølgelig med en masse anden livserfaring ovenpå nu, men jeg er den samme glade Oliver, som jeg var dengang, som ikke var forpurret af dårlige beslutninger, og til at blive en, som der faktisk for første gang nogensinde nyder livet, og har lyst til at leve livet, og har lyst til at være god på dem omkring mig, bare for godhedens skyld, og ikke for noget som helst andet. Og det at være sammen med andre troende for mig, det har jo endegyldigt givet mig det sidste broderskab og sammenhold, som jeg nogensinde kommer til at have brug for, kan man sige. Det, som jeg søgte som ung, og senere også har jeg fundet nu et sted, hvor jeg føler mig hjemme for good.